Har du startet en recording, Morten? Jeg er allerede i gang med... Morten, ti stille, jeg skal lige sige noget. Det er fordi, i morgen og i dag er de eneste dage, hvor du kan købe Spillejan-merch. Yeah! Det er simpelthen sidste etape. Og efter det, så kan du desværre ikke få det mere. Så hvis du gerne vil have det på din ønskeliste ASAP, så skal det fandme være nu. Og efter det, så bliver det desværre ikke online mere. Så fortsæt videoen, nu må du godt snakke igen, Morten. Jeg optager Chrissy. Du, jeg kalder dig Morten Recording. Morten Recording? Morten Recording. Hvad så, Morten Recording? Er du klar, eller hvad? Det er et lortenavn. Ja, okay. Synes du, Chrissy er et godt navn? Det ved jeg ikke. Det er måske sådan noget, man kalder sin hund. Ikke? Hvad? Hvad er Chrissy? Velkommen til. I dag skal jeg simpelthen bygge med Morten igen, og det er fandme langt til siden, Morten, at vi har bygget. Det er det faktisk. Altså, det er jo faktisk sådan cirka halvanden måned siden, eller sådan noget. Jeg tror bare, det var længere til siden, men det er fair nok. Kun nok. Det er fordi, at jeg savner dig hver eneste dag, Morten. Det er jo derfor, og så hver dag, det er jo sådan mega lang tid for dig. Når hver dag føles som en uge. Det er rigtigt. Morten, han er simpelthen kommet med en idé, og vi skal simpelthen... Det var min idé, skal jeg lige hilse at sige. Altså, der må jeg lige blive nødt til at lige give mig selv credits. Altså, der har jeg virkelig bare været mega kreativ. Det var faktisk min idé, det hele. Det var det, jeg sagde. Morten, han har haft en syg god idé, som han siger, ja, at den her byggekonkurrence skal være et slot. Jeg har jo cirka vundet hver gang, så det er jo lidt svært at dyste mod mig, men altså... Cirka vundet, det tror jeg sgu ikke helt på, Morten. Har du, det er måske også bare, fordi det er mine serier, der holder med mig, men har du set, jeg har jo lavet sådan en afstemningsnote, halløj, man kan klikke på op i højre hjørne, det kan man også i den her video. Ja. Og der har folk altså i mine videoer stemt ja, på mig. Og der siger jeg bare, tak serier, jeg håber, I gør det igen i dag. Ja, Morten, hvilken side vil du have? Jamen, jeg tager bare den her, så slipper jeg for at tage hele vejen derover. Ja, jeg vidste det. Det er typisk dig, Morten. Typisk dig. Men vi skal simpelthen bygge et slot. Og det du, har du, og du kigger allerede. Hvad? Du kigger allerede, mand. Og vi skal ikke... Morten, hvis du kigger over på min side i den her gang, ja, så ryger der en finger. Så en af de der små grisefinger, du har der. Hvad fanden er der galt med mine grisefinger? Ja, de ryger, hvis du kigger. Hvordan vil... Kan man skære fingre af i Minecraft? Ja, Morten, det kan du. Gør du med sådan en her, Morten? Sådan en her, du? Nej. Det, ja. Nå, du kan bare komme an, Chrissy. Jeg starter en tid nu. Fuck, nøjeren, vent lige. Tiden er ikke i gang. Nej, vent lige, Christian. Prøv lige, kan du ikke lige starte den forfra? Jeg har sgu ikke startet den, Morten. Hvad fanden tror du selv? Jeg skal da en god sport. Jeg skal da ikke bare sådan en, der snyder. Jeg skal jo lige hurtigt. Hvad laver du? Jeg er her, Morten. Jeg ser, hvad du laver. Du skal ikke forberede... Morten! Hvad? Du forbereder altid. Jeg har ikke forberedt en skid. Ej, jeg starter tiden lige her. Du kan sgu da ikke bare ødelægge muren. Sådan. Er du klar? Du skal ikke have bloks klar. Det gør du altid. Det er derfor, du vinder, Morten. Jeg har ikke gjort noget, Christian. Jeg starter tiden. Er du klar? Ja. 3, 2... Vent lige. En. Nu! Okay, oh shit. Tiden er startet, Morten. Du kan fandme ikke... Nej. Hvad? Okay. Altså, jeg er i gang nu. Ja, jeg er også i gang lige om lidt. Så jeg ved, hvordan jeg skal bygge mit, så jeg er allerede langt foran dig. Der er du fandme heldig, Morten. Okay, jeg ved det ja, godt nu. Ja, faktisk. Jeg prøver. Du prøver bare at spille smart. Ja, jeg prøver alt muligt. Ej, lad være med grintåren, Morten. Det kan vi ikke lide. Altså, jeg kan ikke tænke. Jeg bliver lige nødt til... Morten, det var jeg udmærket godt klar over. Fortæl mig noget, jeg ikke ved. Eller, ja. Nå, men det er fordi, at det her det skal være symmetrisk, eller hvad fanden det hedder på matematisk. Symmetrisk. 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 Er det et ord? Det er det nemlig nu, Morten. Okay, okay jeg tror, vi kunne være, ikke? Et godt par. Hvad? Nej. Jo. Vi kunne være... Nej, lad mig lige forklare, hvad det var, jeg ville sige. Ja, jeg tror faktisk, at det her det er rigtigt, det jeg ville sige nu. Jeg tror faktisk, vi ville være et sygt godt par i... Hold kæft, mand. I en radio. Altså, du ved, have vores egen radiostation. Hey, Morten, det tror jeg ikke. Hvorfor tror du ikke det? Morten og Christians podcast. Morten og Christians sindssygt gode en. Chokoladedullerne. Så hver gang vi skal snakke, så skal vi have chokolade. Morten, det er lige præcis derfor, jeg tror, vi ikke er et godt par i sådan noget. Chokoladedullerne. Chokoladedullerne. Hej og velkommen tilbage til Chokoladedullerne. Skål på det, Christian. Skål på det, Morten. Så i dag, der skal vi have chokolade. Morten, det er lige præcis derfor, jeg tror, vi ikke er et godt par i sådan noget. Chokoladedullerne. Det skal jo være symmetrisk, det er du fuldstændig ret i, men det går også ikke særlig godt for mig. Nej, det kan jeg godt forestille mig.
Hvad? Med mig går det bare sygt godt, altså. Ej, det her slot, det bliver sindssygt kogt. Lige så kogt som dig, Morten. Så det bliver lækkert og flot og sødt. Jeg har lidt et problem, fordi at jeg føler lidt, at jeg bruger den samme blok hele tiden. Ej, gud, det gør jeg sgu da egentlig også. Det gør? Det er bare fuldstændig det samme blok, jeg bruger lige nu. Ikke så godt. Og det giver jo minuspoint fra min side i hvert fald. Gør det på, for din side? Hvad så med seerne? Det er sgu ikke dig, der styrer det hele, Morten. Jamen, jeg synes bare, at du skal tage dig sammen nu. Hvad? Altså, jeg kan du egentlig lide risalamang? Morten, jeg elsker risalamang, det ved du godt. Det gør jeg fandme også. Kan du huske, dengang vi lavede risalamang sammen? Har vi gjort det? Nej, Morten, mener du det? Nej, vi har ikke. Jo, vi har. Har vi? Ja. Jeg har sgu da ikke lavet risalamang før. Jo, med mig? Det kan jeg sgu da ikke lige huske. Kæft, dårlig stil. Må jeg ikke være med en frøderfredag? Jo, Morten, det må du faktisk godt. Der kan vi lave risalamang. Ja, det er faktisk en god idé. Det er snart, jo. Vi burde lave sådan en speciel version af risalamang, du ved. Sådan, i stedet for mandler, så propper man chokoladestykker i. Mørk chokolade. Åh, nej. Fedtfattigt, selvfølgelig. Fedtfattigt, selvfølgelig. Morten, kan du ikke lige lave det dag? Det er altid mig, der laver det dag. Jeg ved ikke, hvad man gør sådan noget smart noget. Jeg føler virkelig, en halv time er alt for lidt til det her. Jamen, så må du bare tage det sammen. Åh, nej, nu ringer Kasper til mig. Kasper, jeg har ikke tid nu. Nej, Christian. Jeg tager den lige. Nej, du gør ikke. Kasper, jeg sidder lige op til Minecraft med Morten. Hvad sker der? Ja, der er ikke noget ved dig. Det er lige meget, så. Okay, det er jo, vi ses. Hej. Hej. Nå, det er lige meget, så. Altså, mit det ser egentlig okay ud. Det ved jeg, det ikke gør. Morten, seriøst, okay. Jeg vil lige så gerne lige vide bare sådan lige hurtigt, hvad du har lavet. Hvad? Skal vi... Nej, det gør vi ikke. Vi må ikke peek. Vi må ikke se. Nej, hvorfor fanden skal du det lige pludselig? Det var også for sjov, Morten. Jeg driller dig sgu da bare. Det er sikkert den her, i den her episode, er det sikkert dig, der sådan så... Åh, jeg skal lige kigge, hvad Morten laver. Okay, så det, jeg laver lige til dag. Lækkert. Det var ikke lækkert. Jo, det var det kæft. Altså, jeg gør sådan her, fordi at... Du kan ikke sige sådan her, fordi at jeg kan ikke se det. Du bare overhovedet ikke ved, hvad jeg snakker om. Fuck you. Ej, Morten, for satan. Nå ja, det er jo børnevideoer, vi laver. Altså, der er kommet det der nye, den der nye regel med kubba, eller hvad det hedder. Ja, det er ikke kover. Så godt for dig, hva' Morten? Kobberbryllup. Hvad fanden hedder det? Kobberbryllup. Nej, hvad hedder det? Nej, det er kobberbryllup. Og i stedet for satan, så skal man sige for søren. Så når du slår dig, hvis du brækker dit ben, så, og du får det filmet, så må du ikke sige af for satan, så skal du sige af for søren. Tror ikke på. Af for søren, det gjorde ondt. Jeg har ikke engang fået morgenmad i dag, Morten. Hvis det er derfor, at jeg bygger mega dårligt, så er det fordi, at jeg ikke rigtig kan tænke klart, fordi jeg ikke har spist endnu. Ja, okay, ja, det er bare derfor. Ja, det er altid derfor. Hver gang jeg drikker lidt vin og kigger på stjernerne, så bliver jeg da ved med at sådan tænke over, hvordan fanden er vi kommet til den her verden her? Og så tænker man, og Morten, hvad det fanden er en stjerne overhovedet? Og, det vildeste er, at jeg ved, at det er rigtigt. Men det er det jo. Men Morten, det vi ikke lige fandt ud af, ikke, det var, at hvad vi spiser til jul. Hvad vil du så spise til jul? Men du, jamen, sagde du ikke, at du er lidt ligeglad? Jamen, jeg er ikke sige over på den måde. Altså jo, altså, vi får an. Okay. Nej, det er mega lækkert, Morten. Ja, det gør også. Vi får vist også an. Vi får vist også an. Hvorfor gør du grin med det, jeg lige sagde der? Jeg ved ikke, fordi det er nemt. Er du klam, eller hvad? Morten! Hvad er det for noget at sige om andre mennesker? Ja, jeg ved heller ikke. For, er I typerne, der får flæskesteg også? Nej. Ej, Morten! Jeg tror aldrig, vi har fået flæskesteg, men vi har altid fået an, tror jeg. Ja, også mig. Det er sådan en rigtig sønderjyde ting, er det ikke det, Morten? Os to, bare for an. Os to og mine lemmer. Nej. Jo. Men hallo Morten, prøv lige at overveje, at det er ved at være jul, ikke? Og så sidder vi og bygger et slot. Vi burde faktisk have bygget en julemand. Ja. Men så var du bare mega nedtur og var sådan, det skal vi bare hovedet ikke. Nej, what the fuck? Jo, det var. Jeg tror, at mit slot, det bliver sådan solidt nok, faktisk. Jeg er sådan nogenlunde i gang med at lave et godt slot. Altså, jeg er begyndt at miste troen for mit. Er det rigtigt? Ja. Jeg glemmer, at man laver et flag og alt muligt, altså. Det er sådan helt op at køre, det her. Nej, det var sgu da rigtigt. Det var en god idé, at man lige kunne sætte et flag på. Fuck dig! Morten. Du er så funny. Du er så funny, jeg er så Morten. Jeg er så funny, Ronny. Der ødelagde du lige den konklusion. Hvad vil du være lyst til? Jamen, jeg tror ikke, det er noget, man skal sige højt sådan lige nu. Det er ikke sikkert, det er alle, der kan lide risalamang, jo. Åh, hvordan vidste du det? Fuck og kogt. Altså, helt seriøst. Mener du det? Ja, sådan helt seriøst. Jeg skulle lige til at sige, jeg kunne fandme godt have risalamang.
Det kunne jeg faktisk så sindssygt meget også. Du sidder sikkert med et Google-billede ved siden af. Nej, jeg... Morten, det, altså, når folk siger sådan noget, så er det fordi, at de selv gør det. Nej, det gør jeg ikke. Helt seriøst, fordi ellers havde nok bygget noget pænere, ikke? Det er bare det der med, når man har 30 minutter og skal bygge et slot. Altså, man kan ikke bare lige sådan tænke hurtigt, Morten, at man bare lige sådan bygger det slot. Er dig. Det er dig, der vil have, det skal være 12 eller 13 minutter. 30. 40 minutter. Nej, det var også lidt... hvordan står det hen? Hvordan står det til ved dig? Altså, jeg er lige kommet til at gøre et eller andet, der gjorde mit slot sygt grimt. Jeg ved ikke lige, fanden. Jamen, når du er færdig med det, eller hvad? Nej. Jeg tror, mit slot det bliver faktisk fint nok. Altså, men det er også bare sådan lidt mere omridset. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal ligge på derinde. Jeg laver ikke noget indeni. Ah, Morten. Nå, men det har jeg ikke lyst til, Christian. Okay. Det har jeg faktisk ikke lyst til. Du skal ikke tvinge. Nå, men det gider jeg ikke. Lige meget hvad, så bliver det altid mega forskelligt. Vi tænker sygt forskelligt i forhold til, hvordan man skal bygge. Bare generelt alt i forhold til alt, tror jeg. Ja, okay. Ja, okay. Oh my god, shit. Oh my god, shit dig selv. Shit dig selv. Skide dig selv. Du skulle da selv skide dig i røven. What? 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 Jeg er faktisk snart ved at være færdig med mit slot, tror jeg. Nej. Og det fedeste er, at du faktisk ikke engang må kigge. Hvad mener du? Selvfølgelig må jeg det. Nej, ja, når vi er færdige. Der har jeg også tænkt mig at kigge. Puh, her, hvor bliver mit godt? Så ved man, at det bliver nogenlunde. Når man er så selvsikker, Morten, så er det fordi, det ikke bliver totalt godt. Jamen, det gør det heller ikke. Jeg synes virkelig ikke, det er flot, det er bygget. Jeg tror lige, der blev... Nej, du skal ikke kigge, Morten. Jeg har Morten! Morten! Ej, Christian. Ej. Det bliver jo sygt godt. Morten, din douche. Du kiggede. Du kiggede. Hvad? Nej, overhovedet ikke. Okay, hvorfor står der så en mega random blok derhen, som overhovedet ikke er bedrock? Jeg kom sgu da bare til at lige bytte... Nej. Christian, slap nu af, ikke? Altså, jeg nåede ikke engang at se noget. Kæft, mand. Kiggede du lige nu? Nej, Morten, jeg er ikke ligesom dig. Men jeg kan godt lide, at du siger, at mit det blev sygt godt. Så ved jeg, at jeg er sådan... At det er okay. Men det irriterer mig også lidt lige nu. Er der mange ting, der irriterer dig tit, Morten? Ja, altså dig for det meste. Ja, okay. Men jeg kan godt huske, at du er mega stupidogårdsvinge. Kan du også huske det? Ja, faktisk. Det var hårde tider, bro. Hårde tider. Morten! Bor mig, Morten, hvordan har du med, at jeg nogensinde har været Morten Münster-fan? Har du aldrig været fan af mig? Nej, jeg har været rigtig gode venner med dig. Har været, Morten. Okay. På overvej. At hvis nu jeg tager over til dig, så er alt stadigvæk ved det gamle. Alt er ved det gamle. Hvis du kom en søndag aften. Ja, det kan du godt være. Jeg tror også helt seriøst, at jeg vil være lidt ligeglad med, at du kom. Du ved, altså ikke på den måde ligeglad, men altså... Sådan lidt overhyggeligt noget. Ja, altså sådan uden at jeg skal være stupidogårdsfan. Jeg er ude klar, hvor lang tid der er tilbage. Ej, hvor lang shit. Tid er der? Ja, det var i hvert fald ikke særlig lang tid, kan jeg så fortælle dig. Hvor lang tid er der? På gæt. Altså, er der 5 minutter? Ej, Morten. Altså, jeg er slet ikke færdig. Ja, jeg er fandme heller ikke. Hvor lang tid er der? Christian? Ja? Hvor lang tid er der? Skynd dig, sig det. Der er 1,5 minut. Nej. Jo. Fuck, hvor skal jeg bare lorteskynde mig nu? Lorteskynde dig selv? Så nu skal du ikke snakke til mig, Christian. Jeg er i gang her. For satan, hvor jeg skynder mig. Hold da kæft. Hold nu kæft. Ej, hvis jeg kan pulle den her over. For satan da. Ej, jeg kan mærke, at jeg bliver sådan helt svimmel. Det her, det er ikke mig. Nej. Altså, hvis jeg ikke når det her, så bliver det fandme grimt. Så bliver det sådan helt nej. Nej, shit. 4 sekunder. Jeg kan ikke nå det. Piss! Morten! Okay, altså jeg nåede... Den ringer. Ej, ja, jeg nåede det også, heldigvis. Hvordan kan mit være så fucking grim? Kig op nu. Kig. Ah, nej, Morten. Det ligner en militærbase, mand. Jamen, jeg ved det heller ikke, Christian. Ej, jeg synes faktisk... Ej, det her ikke, hva'? Det her, okay. Det har jeg slet ikke tænkt på. Det er faktisk, det synes jeg er pænt, Morten. Hvorfor noget? Det her, med de her sådan, de her borders her.
Ja, ikke? Altså, det er ikke helt symmetrisk, eller hvad det hedder. Ja, det synes jeg er meget hyggeligt. Jeg kan godt lide det sådan et lille, kompakt slot. Og ved du hvad, hvis man seriøst havde... Okay, der er ikke noget herinde. Nej! Christian, kom ud derfra. Ja. Det er en kulisse. Men det her er sådan noget, man godt kunne bygge i Minecraft selv. Skaffe ressourcer til det, ikke? Det ved jeg ikke, om det er godt eller dårligt. Jo, for satan. Og så er det sådan lidt hyggeligt, og så kunne man have sit hus herinde, jo. Ja. Ja. Jamen, jeg synes faktisk, altså, egentlig, så synes jeg egentlig også, at jeg har gjort det godt. Det synes jeg også. For satan, var det flot. Nå, men Christian, altså, hvis du skulle rate mit slot, hvad vil du så give den? Så vil jeg sgu nok give den... Okay, så vil jeg give det 6. Mener du det? Ja, det synes det er godt. Fordi der vil jeg sige, at det er en 3'er. Okay. Jeg er så klar, Christian. Du skal længere frem, meget længere frem. Må jeg kigge op? Nej, ikke nu. Længere frem. Nej, ikke den vej. Hvorfor ligger der bare sådan ting smadret her? Det er fordi, jeg bare har droppet. Hvad fuck? Har du lavet sådan en å rundt om, eller hvad? En å? Er det ikke en å? Det er en voldgrav, mand. En voldgrav? Okay, bare kig op, morgen. Det må du godt. Det er en lille voldgrav. Ej, jeg glemte at lægge gulv herinde. Christian. Hvad? Altså, jeg kan faktisk godt lide det. Tak. Det eneste problem, jeg har, det er, at det er jo kun en mur. Der er jo ikke noget slot. Det er en mur. Det hele er en mur. Hold nu kæft, så kan man have lejligheder inde i de her lille tårne her. Hvis det endelig er, okay? Og hvad så med det her store spilplads herinde? Jamen, det er jo det, som... Det er jo fordi, at det er ikke færdigbygget, jo. Det er jo det samme med nogle lejligheder, så er det ikke helt færdigbygget. Men altså, jeg kan godt lide den her port. Den er faktisk ret fed. Tak. Tak, Morten. Selvom det ikke er en port, man kan jo ikke gå ind i. Jeg kan også godt lide ideen om at lave sådan en voldgrav, selvom det er fandme en grim voldgrav. Når man går herinde, så tænker man ikke, ej, hvor det hyggeligt. Man tænker bare, det her det er ikke færdigt. Man tænker, er det et fængsel, eller hvad? Kan jeg komme ud, eller hvad? Hvad fanden? Det kan du godt. Du skal bare gøre sådan noget, Morten. Så. Ja. Men ja, det var jo så byggekonkurrencen for denne gang, Morten. Ja, og folkens, altså nu er det faktisk jer, der skal afdæmme. Hvad hedder det? Afdæmme? Afdæmme om... Stem om, hvilket slot, der er det fedeste. I hvert fald stem på, hvilken en, I synes, der er bedst i kortet. Og Morten, jeg synes også, folk skal skrive, at vi skal bygge næste gang. Det kan godt være, at vi lige stadigvæk kan lave en ny byggekonkurrence inden jul, jo, så vi lige kan lave lidt juletema. Så kan det være en snemand, det kan være et kæmpe juletræ, det kan være alt muligt. Det kunne faktisk godt være, ja. Ikke også? Vi skal lige have juletema i gang. Ja, jeg fik lov til at sige alt det der med afstemning, så nu får du lov til at runde af. Okay, tusind tak, vi ses. Oh,